Ramadan, rovpels i fjeset i en dyrbils bagspejl. Allerede inden du nåede Sandholmlejren, var din mor et fotografi på væggen og en kiste pakket med slakker og flyveaske. Vi sulter måneden ud og køber et får i Bazar Vest. Du indkasserede pengene, vi fik af fastrene, og sagde, at det ikke er anstændigt, at børn har så mange penge, men jeg er stolt af dig, som du står der og griller halal. Ikke bare en flygtning med fuld skæg og joggingtøj. Nu lander en guldsmed på din arm. Der er ikke en gud lige over mit hoved, som ser alt, hvad jeg laver, og som er klar til at straffe mig for at tisse ved siden af. Så på den måde bliver det friere for mig, og jeg får også et andet forhold til mennesker omkring mig. Jeg betragter dem ikke som en flok vantro, som bare skal i helvede. Det gjorde jeg i lang tid. Stille nogle spørgsmål. Så du fik et slags, efter ophold uden for hjemme, så fik du et slags dobbelt blik på omgivelsene? Ja, jeg vil i hvert fald sige, at jeg begyndte at overveje. Det var selvfølgelig ikke noget, der sker fra den ene dag til den anden. Fordi der er den her Gud i ens bevidsthed, som man er blevet indoktrineret med siden barnsben. Så det er jo ikke noget, man bare kaster ud og siger, det passer ikke. Det er en længere proces, hvor man tænker forskellige ting, og nogle ting kan man gøre uden at få dårlig samvittighed, og andre ting er stadigvæk helt forkastelige. For eksempel kunne jeg på det tidspunkt aldrig drømme om at for eksempel sige Guds navn på toilettet, eller fordi det er et beskidt sted, og der er sådan nogle regler omkring. Det kunne jeg ikke finde på, selvom jeg havde det fint nok med at drikke øl en gang imellem og gå i seng med piger og sådan nogle ting. Hvad hedder du? Sia. Sia. Hej. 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 Værsgo. Tak. Selv tak.